Ej, hvor kunne jeg egentlig godt spise en banan. Det kunne jeg virkelig også. En banan, det er lige min speciale. Både og bakkerne i strøget. Jeg er på vej. Kaptajn Europa. Evner og superkræfter. At hjælpe folk. Han var tidligere formand for EU, men det blev for kedeligt. Nu prøver Kaptajn Europa at skabe et bedre EU. Med bedre muligheder for at få jobs. Han prøver at hjælpe for at få et sundere EU. Han vil have billigere frugt og grønt og dyrt slik. Han vil sværeste fjende af USA-manden. Grunden til, at han havde USA-manden, er, at han tror, at EU vil blive til en USA-nation. Han vil ikke have, at EU bliver et Nu er Kaptajn Europa nær sit mål. Nu er han inde i Fakta. Han stod ved ostafdelingen og ledte efter bananen. Da han opdagede, at han ikke var formand for EU mere. Han tog sig hen til frugtafdelingen. Jeg fandt bananen! Så hent den for helvede! Ja, det arbejde, altså. Ej, ved du hvad, jeg har faktisk heller ikke lyst til den her banan. Det er jeg heller ikke. Jeg elsker EU. Det er et typisk eksempel på EU. Det starter ikke altid lige godt med deres forslag og så videre. Men slutter næsten altid nogenlunde godt.